Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Green Comfort. Her er vi fat i en super god model, en klassisk støvle fra Green Comfort i den her lækre camelfarve. Den her model er den gode brede, så den har den brede læst her, og den har også meget høj plads opad. Så der er plads til tæerne, og hvis man har problemer her ved forfod med knyster eller andet, så er der altså plads her. Der er også god plads over vristen og ved anklen rundt. Den er nem at komme i. Man kan benytte begge lynlås, så man lige kan åbne den op. God fast hælekar. Og så er der en aftagelig indlægssål. Så hvis man har sin specielle lave sål, som mange har, så er der selvfølgelig plads til den, så tager man bare den anden ud. Ellers ligger der altså sådan en lækker energy sål fra Green Comfort, der er dejlig blød at gå på og støde absorberende. Naturgummi nedunder. Lækker, blødt og fleksibel at gå på. Det er en god idé lige at imprænere den inden brug, og så ellers en gang imellem bruge enten konjakfarvet skosværte eller neutral skosværte for at pleje skindet og holde den flot. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.